Sara Omar, Dødvaskeren, kapitel 1, 10. august 2016, Skejby Hospital, Danmark. Randa løber ud af huset. Hendes kjole er plettet af blod. Lige efter hende kommer faren. Hans ansigt koger af vrede. Han råber om den skam, der er slået ned midt i hans families skød. Min ære er krænket, brøler han. Vores familie ligger i ruiner som husene omkring os. Randa skriger hæst. Hun prøvede bare cyklen, og blodet kom af sig selv. Hun er bange. Hun vil bare trøstes. Hun er bange for blodet, der pludselig løb ud af hende. Som tykt rødt tis. Bange for faren, der eksploderede, så snart han så hende. Han griber fat i hendes hår og tvinger hende ned på grusvejen. Flere folk samler sig. Hun har jo bare cyklet, råber en skinger stemme bag dem. Skån vores datter. Skån hende, min mand. Vores lille liv. Faren slår pigen hårdt og river hende tæt hen til sig. Jeg kan ikke leve med en skændet datter, råber han, og trækker en kniv fri af bæltet. Allahu Akbar. Allah er størst, lyder stemmerne omkring dem. Varmen er kvælende. Mændenes posede bukser klæber til huden. De tætvede sorte chadors damper om kvindernes kroppe. Visken og spredte tilråb. Skån hende, skriger kvinden bag dem igen. Manden slår kvinden hårdt i ansigtet, så hun falder om på vejen. Kravl ind i huset, væser han. Det er din skyld. Kvinden kommer op og løber tilbage mod huset. Gruset og sandet fra vejen drysser fra hendes kjole. Tørklædet har reddet sig løs under hans slag. Randa græder. Hun stiger på munden, der messer hurtigere, end hun kan opfatte. Han slår hende igen i ansigtet og tvinger hendes mund op, mens han råber om ære og krænkelse. Spyttet står ud fra ham. Bismillah, i Allahs navn, Allahu Akbar. Han trækker tungen ud af munden på sin datter og snitter den af i et hug. Allahu Akbar, Allahu Akbar, lyder det fra tilskuerne i flere hysteriske råb. Randa falder sammen på vejen og spytter blod. Hendes stemme er væk. Er blevet til et uartikuleret lyde. Tungen giver sig i nervekramper på bruset. Faren bukker sig fremover og borer fingrene ind i hendes lange hår. Han river hendes hoved til sig, griber fat om det ene øre og skærer det af tæt ved kraniet. Og så det andet. Randa ruller sammen på gruset. Hendes mor kommer løbende tilbage mod dem. Denne gang med en dunk i hænderne. Hun stopper op, skriger konstant. Hun ryster over hele kroppen. Øjnene er opløste. Hun tømmer dunken ud over sig selv. Tænder med det samme en tændstik og er på få sekunder omspændt af flammer. Hun løber videre hen mod dem som en levende fakkel, men synker om på vejen, inden hun når frem til sin blødende datter. Stemmerne bølger hissigere og hissigere. Randas øjne lukker sig.